Velkommen til denne her video i GeoGebra. Den her video vil jeg vise, hvordan man konstruerer en trekant, hvor man kender alle tre sidelængder. Man skal altså så beregne de tre vinkler, der er. Det vi starter med, det er, at vi starter med en sidelængde, så vi tager en linje med en given længde. Og den linje, den sætter vi her, og vi kan sige, at den her linje, den er 8. Jeg fjerner lige akserne, højreklikker, fjerner akserne, fordi de forvirrer lidt. Så har vi to andre linjestykker her, og vi kan jo sige, at det ene linjestykke, det er 9, og det andet, det er 11. Så de linjestykker skal vi så have afsat her. Og for at gøre det, så skal vi så bruge vores værktøj, cirkel, hvor vi kender centrum og radius. Så i det ene punkt her, der afsætter vi så linjen, der har 9. Og i det andet punkt herover, der afsætter vi så den anden sidelængde, som så var 11. Og nu kan vi jo ikke rigtig se, hvad der sker, så vi kan lige... kom jeg lige til at lave en ekstra linje her. Den kan vi lige straks fjerne. Nej, det var den, jeg gerne ville have. Den der, sådan. Så går jeg lige op på, rykker på pilen og højreklikker, og så siger jeg lige, vis alle objekter. Og så kan jeg straks se alting. Jeg skal jo huske på, at det er cirkler og ikke ellipser. Det er bare fordi, at GeoGebra har valgt at ændre på aksetypen. Så det vi så skal bruge, det er altså et af de to skæringspunkter her. Så vi går op og vælger skæringsværktøj. Og jeg vælger så den, der er heroppe. Sådan. Og nu kan jeg så godt fjerne cirklerne igen. Altså det, jeg brugte cirklen til, det er, jeg ved nu, at det linjestykke fra A til C, det er 9, fordi alle punkter på den her cirkel, den har en afstand, der ligger 9 til A. Og tilsvarende i forhold til B, så ved jeg, at der er 11 herovre. Så den side her, den er altså 11, og den side, den er 9. Men jeg behøver ikke cirklerne mere. Sådan. Nu kan jeg så bare afsætte et linjestykke. Ja, sådan. Sådan. Og det sidste linjestykke kan jeg afsætte fra C til B. Og det vi så kan se herover, det er, at vi kan så se, at det er de rigtige længder, der er på de linjestykker. De er altså 8, 9 og 11, sådan som jeg havde planlagt, at de skulle være. Jeg kan tegne min polygon, altså min trekant, ved at markere de her tre punkter. Og jeg skal huske, at jeg skal klikke på det sidste punkt en ekstra gang. Så får jeg så også de korrekte navne på. Jeg kan så vælge at se bort fra de linjestykker, jeg før konstrueret, så nu bliver det helt tydeligt, at det er så de rigtige navne. Så det, jeg så mangler nu, det er så vinklerne. Og vinklerne kan jeg så angive her ved at vælge vinkel og vinkelværktøjet. Og så klik på C og A og B. Og på C og på B og på A. Og på A og på C og på B. Jeg kan så se, der skete noget hernede. Som I kan se her, den her vinkel her, der fik jeg pludselig den udvendige vinkel. Og den er selvfølgelig ikke så interessant. Så den kan jeg lige klikke væk. Den vil jeg ikke se. Så kan jeg lige prøve at se, om det hjælper at starte den anden vej fra. Sådan. Så fik jeg vinklen ind i trekanten, som jeg gerne ville have. Så nu har jeg altså beregnet de her tre vinkler ud fra de kendte linjestykker. Og vi kan se, at de matcher op. Så det var alt for den her lektion.